Så er vi ved at være klar, Kapsejlads. Vi tæller ned fra 3. 3, 2, 1, go! Åh, der bliver sejlet. Og så kører vi, så kører vi. Det er fuldstændig med Ølf, Ubilicus og Biersams Maximus. Det virker som om, at Biersams Maximus har en lille smule pågang. De kommer nærmest lige der Biersams Maximus har næste går stærkt. Det er fuldstændig vanvittigt. Der bliver løbet rundt. Biersams Maximus til venner først. Men det ser ud til, at Ølf drejer rundt. Jeg har aldrig set nogen dreje så hurtigt rundt. Og det var 10 gange den første, der var der. Øf nummer 2 er Ubilicus nummer 3 er Biersams Maximus. Men stadigvæk en relativt tæt heat, vil jeg sige. Det kan stadig også. Og en fuldstændig forrygende hop ned i båden af Øf. Øf er foran. Men nu bliver der sejlet ind. Ubilicus, de har en forrygende sejler. Øj, de kører stadig der. Biersams Maximus fortsætter. Og du står næsten lige. Stadig meget lidt tid mellem dem. Jeg har aldrig set nogen dreje så hurtigt rundt, altså Christian. Det er sindssygt hurtigt, de kan dreje rundt. Og så har vi selvfølgelig... Øj, der ligger Øf, så altså. Hvad kan foran nu? Øf har taget den helt store. Til gengæld er kampen om anden og tredje pladsen meget, meget tæt nu. Biersams Maximus har hældet på Ubilicus. Øf laver perfekt vending. Det ser fuldstændig forrygende ud for Øf. Jeg er fuldstændig forrygende ud for Øf. De har den med to brødlængder indtil videre. Ubilicus kommer bagud i forhold til Biersams Maximus. Og hvad sker der egentlig med togkammeret? Hvad sker der, Christian? Togkammeret er at køre en rigtig fed strategi. Men lad os lige se, når de har drejet rundt. Der bliver drukket bajer. Øffen mister lige et skridt i rundrejningen. Hvilket muligvis betyder, at Ubilicus skal komme tættere på. Øffen simpelthen gør afstanden med ned til nummer 2 større og større. Det er på første plads, Øffen på anden plads. Biersams Maximus er på tredje plads. Ubilicus. De får det rigtig svært i fisseraketten, Christian. Ja, men de prøver i fisseraketten at komme frem. Biersams Maximus sejler kraftigt ind på Øf. Det er en forrygende sejler, de har. Striden nummer 17. Rigtig stærk, men alligevel, det er stadig Øf, der vender først. Den øl er simpelthen bundet på. Altså, halvanden sekund kan det virkelig passe. Biersams men det er også vigtigt at huske på, efter. At Øf har ikke sendt deres pige afsted endnu. Det er hende, de vil lukke på. Der har Ubilicus altså men sendt piger deres. Men er lige så gode som drengen. Her som nummer 2 vender Biersams Maximus. Intet afgjort endnu. Intet afgjort endnu. Selvom den er tæt, den er tæt. Klart ligger for os. Vi må, så er det altså. Det nu bliver det rigtig interessant det her. Nu bliver det rigtig interessant. Maximus hiver op, men det... Han sejler skæv. Han sejler fuldstændig skæv, Ubilicus. Men det er sidste runde. De hælder lidt ind. Biersams Maximus hælder lidt ind. Og så bliver det drejet rundt. Der bliver drejet rundt til den helt store guldmedalje. Vi har altså stadig Øf på første plads. Fuldstændig forrygende hurtigt drejet rundt. Biersams Maximus. Og Øf er fast i båden på vej tilbage. Nu skal der sejles rigtig hurtigt. Så er det nu. Så er det nu. Skal det lykkes? Jeg tror, vi har en her. Vi har en vinder. Vi kigger på dommeren. Vi kigger på dommeren. Alt som det skal være. Mine damer og herrer, på den første plads, Øf! Og direkte videre til finalen. Sikke en kamp.